differentialligning, og differentialligningen det er den her. Og den har så denne løsning. Og det viser jeg så ved første, man har fundet ud af, at det er smart at gange hver led i differentialligningen med e opløftet i store f af x. Så jeg starter med at sige det y over dx, og det skulle så ganges med e opløftet i store f af x, plusset med næste led, som er f af x gange y gange e opløftet i store f af x, er lige med tredje led, g af x gange e opløftet i f af x. Og så kommer der et lille hokus-pokus-nummer, matematik hokus-pokus-nummer, hvor man siger, at hele det her stykke kan være lige med dx af e opløftet i f af x gange y. Og det kræver jo lidt af en forklaring. Og princippet er, at det her differentieret giver det samme som det her. Og hvis man skal differentiere det her, så skal man for det første bruge produktreglen, fordi vi har to funktioner. Og produktreglen den er her, eller kan jeg skrive herover, hvis man for eksempel har funktionen h, som skal differentieres. Så vil den give det første led differentieret gange med andet led uberørt, plus med første led uberørt gange med andet led, nu skal jeg jo ikke skrive, gange med andet led differentieret. Og hvis du starter, så her der udgør det her, altså der udgør det her og det der. Så det vil sige, at hvis vi differentierer, starter med at differentiere det her, hvor vi lader det første led stå uberørt, så at det her det er uberørte, og hvis vi så differentierer den anden, så y differentieret, det giver så det y dx. Og hvis vi så skal differentiere det her led, så skal vi gøre brug af endnu en regel, fordi at det her det er en sammensat funktion. Så vi skal gøre brug af den regel, der hedder f af g af x differentieret er lige med f mærke af g af x gange med g af x differentieret, altså den indre funktion differentieret. Så vi starter her med først at differentiere e opløftet i store f af x, og al e opløftet i noget giver differentieret e opløftet i noget, så det bliver bare stående som det er. Og y var andet led her, så det skulle heller ikke differentieres, så y bliver også stående. Men så mangler vi at differentiere den indre funktion, som jo så her i det her tilfælde er store f af x, og store f af x differentieret giver lille f af x. Så derfor så med de her omveje kan man så komme frem til, at det her differentieret giver det her store udtryk. Og så sætter vi det så lige med g af x gange e opløftet i store f af x. Ja. Så næste skridt, det er så at få fjernet det her differentiationsnode. Og det modsatte af at differentiere, det er at integrere, så derfor så integrerer vi på begge sider, så derfor så bliver der på den her side bare e opløftet i store f af x tilbage gange y. Og det er så lige med det her differentieret, så vi differentierer hele molevitten og siger g af x gange e opløftet i store f af x. Og så kommer der så dx på, fordi vi differentierer. Og så hvis vi vil have alle løsninger, så tilføjes der så også en konstant. Ja. Nå, så i løsningen herover, der er det jo y, der er lige med noget, så derfor vil vi gerne have e opløftet i store f af x væk, så det gør vi ved at dividere med det på begge sider. Så herover der bliver der bare y tilbage, lige med
alt det her differentieret g af x gange e opløftet i store f af x dx plus c divideret med e opløftet i store f af x. Det kan så skrives igen på en anden måde, fordi at man ved, at 1 over e opløftet i store f af x vil være det samme som e opløftet i minus f af x. Så derfor så kan det her udtryk skrives, at y er lige med e opløftet i minus f af x gange med hele det her integrale i en parentes, og det var ikke en parentes, gange e opløftet i f af x dx plus en konstant. Og så er vi jo tilbage ved beviset, fordi så har jeg dermed bevist, at man kan komme fra den her differentialligning til den her løsning, hvor man altså har isoleret